en træning og en kamp mere, kan man sige, siden I skulle spille første kamp. Hvad betyder det for den kamp, I skal spille mod Nigeria i morgen? Jamen, det betyder, at vi er noget lidt længere i forhold til, at spillerne får kendskab til den plan, vi lægger for kampen, og hvordan vi i det hele taget gerne vil have vores spilmæssige udtryk til at være. En del af dem kender det jo fra U21-landsholdet. Vi arbejder rigtig meget med power, dynamik, fremadrettethed, gennembrud på sidste tredjedel. Og så har vi også lige fået lejlighed til her i dag at repetere et par defensive aftaler. Hvordan sikrer vi, at vi ikke får samme start i morgen mod Nigeria? Jamen altså, ja, hvordan gør vi det? Vi skal være dygtigere til at forsvare, altså vi skal være mere afklaret i vores forsvarsspil, og så skal vi være bevidste om, og jeg tror, det kom lidt som en overraskelse, at de her spillere, vi møder hernede, er altså rigtig fysisk stærke, og der skal man stå fast i duellerne. For det første synes jeg, vi kan tage med, at efter en lidt dårlig start, hvor de får 2 hurtige mål, der kommer vi rigtig godt tilbage. Får scoret 3 mål i første alder. Ja, så det er rigtig vigtigt. Jeg synes også, der var godt spil i blandt. Ja, det skal vi bare tage med. Det bliver altid bedre, nu mere man er sammen og træner, så man lærer hinanden spilmønstre. Det skulle vi gerne kunne se i morgen også. Så ja, jeg tror, det går fremad, og forhåbentlig kan vi få en sejr igen i morgen. Nu så du Nigeria i går. Hvordan skal vi så takle dem og sikre, at vi får endnu en sejr i morgen? Ej, men det bliver et spændende hold at møde, fordi det er sådan meget typisk afrikansk fodbold, vil jeg sige. Det er nogle spillere, som er rigtig, rigtig fysisk stærke, duelstærke, atletiske, hurtige, velkoordinerede. Og der er de endnu stærkere end Honduras, væsentligt stærkere end Honduras, men til gengæld er deres struktur også, jeg tror, vi vil kalde den mangelfuld. Den er i hvert fald speciel. Altså, det er sådan lidt rodet, det de gør nogle gange, synes jeg, både forsvarsmæssigt og også med bolden, fordi de lever så meget på det individuelle styrke. Og hvad er det, der skal gøre, at vi får en sejr igen i morgen så? Det skal være god fodboldspil, masser af bevægelse, tror jeg, og så skal vi have pullet bolden i kassen. Vi har mange chancer her i den første kamp, så de skal ind, så tror jeg, vi kan vinde.